Så du kommer bare herud med, forbi den der englænder der? Det er den eneste myre, vi har herinde. Hvis du lige, når vi satte den op der, så skal vi lige hjælpe mig med at løbe om med MO'eren også i spor 2. Vi mangler en med godsvogn, du laver med en højside, hvor er det? Ja, men det er jo udfordring. Så må vi jo finde ud af, hvad den så kan. Hvad var det, jeg overhalte? Thank you.
står og sælger. Ja, så kommer vi med den der ind der, hvor 14 og lidt er. Til at køre lidt længe tanken hen over broen. Det er skilt, det ser ovenpå fedt på den der triangel der. Er det en solcelle? Ja, ja. Ja, ja. Sådan her. Så vi kan stille ham til på resten af dem. Det er også stil. Det er også selv noget. Det er også smagbladet. Det er ikke ord. Men det er jo bare sådan en, du ved.
Og lige når du går ind til, så kilder lidt. Hvad? Og kilder lidt. Ja. Jamen, det er godt på bordet. Ja, ja. Ja, ja. Det jeg sådan set tænker på, det var, om jeg kunne det gjorde noget, jeg lå arrangeret med den nemme søgte. Hvis jeg ville finde det, var lige for at lære. Så, Henning, så skal vi have den der. Nu er det stille og roligt ude forbi. På fleksibilitet. Åh, kan det godt passe, at jeg ikke kan køre med den der? Det lyder ikke godt i hvert fald. Jeg har fundet ud af, at den krop, du prøver at tage på den der nye her, det er den der tur, du kan have på. Jeg vil sige, at det er godt nok. Der kommer der altså en køle på. Ja. Det var en køjebane i år.
Ja, nu går jeg i spor 2.